Michael. Jeg arbejder som projektleder i CB Svendsen og har været her i snart 34 år. Jeg har været i CB Svendsen i alle de her år, fordi jeg synes, det er en spændende arbejdsplads. Jeg har en bred vifte af kunder og projekter, som gør, at hver dag er, anderledes og ny. Mit navn det er Peter. Jeg er elektronikfagtekniker her i CB Svendsen. Jeg har været her cirka 15 år efterhånden. Jeg hedder Bjarne, og jeg er uddannet elektronikmekaniker, og jeg har været ansat i firmaet i 34 år og arbejder primært med produktion og test. Det er jo ret specielt at have været her så længe. Jeg er den, der har været i huset længst faktisk i øjeblikket. Og så for mig betyder det rigtig meget, fordi det gør, at jeg har en utrolig spændende hverdag, fordi jeg kender alle i huset, og jeg kender alle ting, der bliver lavet stort set. Så det er rigtig spændende, og jeg kan komme ind alle steder og hjælpe til og være en del af en opgave. En almindelig dag for mig er for det meste meget, meget travl. Jeg har rigtig mange projekter i gang, mange kunder. Vi har mange interne spørgsmål, eksterne spørgsmål vedrørende produktioner. En almindelig dag her i CB Svendsen starter stille og roligt med en kop kaffe. En almindelig dag, det har jeg jo selvfølgelig nogle gange, men ikke særlig ofte. Fordi som regel så er der altid noget, som lige haster lidt mere end noget andet, og nogle ting, der lige skal afhjælpes. En opgave, der ikke gik helt som den skulle, eller noget, man tænker, det skal vi lige finde en bedre løsning på. Så jeg er jo rigtig meget med i rigtig mange sager. Men jeg har jo selvfølgelig også helt almindelige dage, hvor jeg bare kommer og laver det, jeg regnede med, at jeg skulle lave. Så det kan virkelig være svært at sige, hvad en almindelig dag er.